Rundetårn. Det kan hygge dig lidt med rytmen, Rita. Du er lige. Ja, det er jo ikke uden grund, de kalder mig Reiner Rundetårn. Ja, men jeg synes nu altså, turene med Esben Maj for lige sjovere og meget længere. Ja, så rytmen, Rita. Ja, til gengæld så er hans udsigt ikke for god, da. Jeg synes, du er lidt stram i dag, Rita. Nå, nu kommer Karen Kælevis. Ja, hun er jo ikke noget imod en tur med Reiner Rundetårn. Hun ved godt, hvad der er stor byggeri. Rolig, jeg er til noget chokolade. Men det kommer jo altid til tiden. Så Karen Kælevis. Skal vi da være glade for, at vi kan låne baglokaler heroppe i KK. Ja, Nu kan vi jo ikke svinge sammen længere ud af laden, nej jo. jeg kan nok bedre lige at komme her. Ja, jeg synes altså altid, du kommer for tidligt. Så. Det er så. Nu, ja. Nu, Reiner. Snak nu om, der kommer nogle nye madlemmer i dag. Jo. Ja, det er ham der, et nogle år for tømmerfirmaet. Hvad er det lige, de kalder ham vist både Peter Pral og Peter den Store. Det passer af. Jo. Nej, der er kun en lille liste ham. Nå. Så der kommer en nu der. Hvad? Gør der ikke det? Oj! Det er varmt her. Det er så. Jeg kan se, der er andre, der har det varmt. Hvad er I der så for en spændende personligheder? Jamen, vi er da en svingerklub, Deres Majestæt. Og i en svingerklub. Ej, hvad sjovt. Jeg danser nu bedst lancier. Men Christen og jeg, vi elsker også at svinge os i masterne på Dannebrog. Tør man spørge dig, Deres Majestæt, hvorfor de kommer her i dag? Ja, jeg ser det. Jeg lavede jo en aftale med herr Frær til min fødselsdag. Jeg skulle komme og besøge hans kommune. Han sagde, at han havde så mange spændende ting, han ville vise mig. Det har han da ganske ret i. Jo. Jamen, Deres Majestæt. Jeg tror, der er sket en misforståelse. Det er da vejentrolden, han vil vise dem. Er det vejentrolden? Ja. Nå, men der er da også en lille interessant trold her. Det må jeg nok sige. Ja. Når jeg ser sådan en, eller sådan en lille hvid pind, så får jeg så lyst til et smagsblik af en. Det er så trækket. Jo, Deres Majestæt. Alting har... Det her, ja. Det var da dejligt. Er der ellers noget, jeg kan byde dem? Ja, hvis de kan hjælpe mig med at finde denne her Frær, så vil det være rigtig dejligt. Det kan jeg. Deres Majestæt. Nå, ja, det var da rigtigt. De her der er sådan nogle små søde gravhunde der, kan jeg se. Det er ligesom dem derhjemme. Og de er rigtig gode sporhunde. Jeg ved ikke, jeg tror, at de kan hjælpe mig med at finde denne her borgmester. Ja, jeg tror det er det. Skal vi gå ud og lede efter ham alle sammen?